Vi vil gerne bevise niveaukurver for lineære funktioner, og det er altså givet ved denne linje. Så det er t er lige nu ax plus by plus c. Og så vil vi altså tage udgangspunkt i, når b er 0, og så dermed kan a ikke også være lige med 0. Og når det her gælder, så kan vi altså bare fjerne by fra ligningen, så den bliver til t plus c. Og så vil vi altså gerne isolere x, så vi minuser med c på begge sider. Så det er t minus c, som der er her. Og så bagefter så dividerer vi med a for at få x til at stå alene. Og så får man x til at stå. Så at x bliver lige med t minus c divideret med 1. I det her tilfælde, hvor b ikke er lige 0, så opstiller vi ligningen således. Og her der vil vi gerne isolere y, og så starter vi med at minus med c på begge sider. Sådan videre. Nu vil vi gerne have by til at stå alene, så derfor minuser vi med ax. Så nu hedder den er lige med minus ax plus t minus c. For at isolere y, det er der vi med b på begge sider. Så går jeg til at sætte sådan her. Og nu står der så y er lige med minus ax plus t minus c divideret med b. For at gøre det nemmere for os selv, så omskriver vi ligesom den her. Så nu står der minus a divideret med b, og så x for sig selv her, plus t minus c divideret med b. Forskellige niveaulinjer for nt opnås parallelle linjer. En niveaulinje, det er altså et udtryk for, at ax plus by plus c altså er lige med t, så lige meget hvor på kurven man sætter et punkt, så vil det altså give værdien t. Så når man ændrer t-værdien, så vil det altså stadig være den samme funktion, men alt efter, når man er højere eller lavere, vil det være en parallel linje, sådan til højre eller venstre for. Og det er det fordi, at det er a og b, som altså bestemmer hældningen for funktionen.